Kalenderen den siger først i juli 2024. Vi er et par gutter, der skal op igennem Danmark på så meget grus som overhovedet muligt. Men allerførst starter vi i regnvejr nede syd for den dansk-tyske grænse med en tur på McDonald's. Vi var faktisk lidt heldige med vejret alligevel. På hele turen op mod Vejle, der fik vi kun et par enkelte dråber vand. Vi kører på lidt forskellige cykler. Jeg kører på en Kove 450 Rally, en forholdsvis let cykel, beregnet til at give gas ud i grusvejene, hvor min køremakker han kører på en Riejo Adventure 500. Han er netop lige hjemkommet fra en tur rundt om Østersøen, så han har jo 8.500 km på bagen, da han krydser den dansk-tyske grænse. Det blev en god blanding af grus og asfalt og græs og markvej og alt muligt mærkeligt andet. Det var faktisk en rigtig spændende tur. Det var mere forskelligartet, end vi havde regnet med. Indimellem der er det jo tæt på at være single track spor. Snævert er det i hvert fald indimellem. De store vandpytter slap vi nu ikke for, men vi kunne lige nøjagtigt snige os udenom dem. Der var kun lige et par enkelte steder, hvor vi blev nødt til at køre direkte igennem vandpytterne med lav fart. Så er der dem Ko og Bro. Det er noget spændende med de her overkørsler og åer og vandløb. Det er skihyggeligt. Turen veksler egentlig fint mellem grus, græs, asfalt. Det er egentlig rart en gang, når man kommer ud på et asfaltstykke og bare kører derud og trille og nyde omgivelserne.
Det er lidt spændende at køre det høje græs her, for man ved jo ikke, hvad der er nedenunder. Der kan jo være spor og huller og alt muligt andet skægt. Så det er rigtig spændende. Så er vi sørme på vej til Mandø. Det er første gang, jeg er på Mandø. Det er jo egentlig spændende at køre over Ebbevejen her. Vi ramte faktisk tiden rigtig fint. Der var næsten fuld lavvand, da vi kørte over her, og vi havde tid til at være på Mandø og kigge os lidt omkring. Og så er det en båd med brede fælge. Det er ikke så tit, man ser det. En båd med hjul. Under hele turen, der forsøgte vi jo at undgå at lave hjulspind. Og i det hele taget at lave så få spor som overhovedet muligt på vores tur. Og jeg tror egentlig, det lykkedes rimelig godt. Så er vi ude ved Kammerslusen, vest for Ribe. Et fantastisk bygningsværk i virkeligheden. Før turen havde min makker købt et Cardo-sæt til min styrthjelm, så vi havde mulighed for at tale sammen under turen. Jeg troede egentlig, det var lidt bare noget pop, men det er faktisk rigtig godt, så at man kan køre og tale sammen, når man kører sådan en tur her. Der er mange steder, hvor man alligevel kan være lidt i tvivl og lige skal kommunikere med makkeren. Eller for eksempel, når man skal ud på en vej, og man får at vide, at der er sgu fri, man kan bare køre ud. Det er dejligt. Vi brugte det jo også en gang imellem, når vi kørte inde i nogle af de lidt svære områder, altså hvor der kunne være huller og den slags ting, til at advare hinanden. Hvis man så, der var et andet sten eller hul eller et eller andet, så kunne man lige give en melding over Cardo-systemet. Det er faktisk rigtig godt. Det var første del af vores tur. Jeg håber, I har nydt filmen. Jeg kan ikke gøre det om i hvert fald.
Men der kommer mere senere med resten.